Hej børn. Velkommen til børnetimen. I dag skal vi høre os rigtig meget. Jeg sidder lige og venter på Andrea. Der kommer hun. Hej Andrea. Hej Kaj. Hvad så? Ja, så ikke så meget. Er du lidt blå i dag? Jeg er ikke så blå. Dit kæft. Kaj, hvorfor slår du? Det passer mig. Det kan du ikke kæft. Dit kæft, din dumme omgøj. Kom, det var træt af dig. Kom ind, spil så smart med dine fjer, mand. Skal vi ikke høre på dig? Sidder jeg i 40 år på den samme røv med en gammel nar med en guitar. Og så er du der, tror du er lille prinsesse, hva'? Gør du det, hva'? Kom her, jeg skal kraftigt så knæppe dig, jeg skal lige fucking på, du kan ikke være. Nej, jo, kom her. Ja. Kom her. Ja. Ja, tag det sgu da. Stop. Nej. Jeg har gjort for 30 år siden det der.